nữa không chứ còn hơn. Welcome to Bornholm. Connect. To be Bornholm. Det var rigtig godt. Mørtårn og kavnjav, det er simpelthen bare. Frederik, har du smagt kavnjav? Ja. Okay, ikke rotårn eller mørtårn. Det må farfar spise, Frederik. Ah, men det går ikke, så springer skjorten jo. Lapperne de ryger op i ruden, og så springer ruden, og nej, det bliver sådan en kædereaktion. Fra Kato til jeg er 10 km. Ej, altså, jeg har altså ikke noget udgangspunkt, så jeg kan godt skyde 11 og 11 rand og 12. Det er nogle afmærkninger. Han skal sejle. Der er en sejlrand her. Der er noget, der hedder Dorm. Den ligger dernede. Og den her side, herovre mod Danmark, den er lavbundet. Så nu skal jeg sejle en sejlrand. Okay, det er ikke så snart, men det er ikke en løsdag. Nu skulle det også være det. Det ved jeg ikke.
sejler, de tager sin fod, ikke? Ja, det er derovre. Jeg har faktisk rigtig cola. Det er jo isterninger.